På de næste slides kommer vi til at se på, hvordan en stor sprogmodel virker, og det vil sige, at vi taler om, hvordan en stor sprogmodel egentlig bliver skabt, hvad de grundlæggende logikker og mekanismer er bag en stor sprogmodel, og hvad der sker, når vi som brugere interagerer med modellen via en chatløsning som for eksempel Copilot eller ChatGPT. Så lad os se på det. Det starter med en kæmpestor mængde data, og det er virkelig en kæmpestor mængde. Vi taler om mere eller mindre hele internettet, der bliver kopieret, og så er der en lærings- eller træningsalgoritme, der går i gang med at gennemtrævle det. En algoritme er en form for opskrift, det vil sige en instruktion. Og den her instruktion eller opskrift, den går ud på at gennemgå det her kæmpestore datamateriale og finde ud af, hvad der egentlig er på spil. Hvordan er sprog? Hvordan fungerer sprog? Hvilke mønstre er der? Hvordan sætter man en tekst sammen? Hvordan kan man afgrænse ord fra hinanden osv.? Det, som knytter AI sammen på tværs, det er mønstergenkendelse. AI handler om at finde mønstre i store datamængder, hvor den menneskelige hjerne ikke kan være med. Og nu er det her en sprogmodel, og derfor er datatypen sproglig data. Når vi taler om så store datamængder og en algoritme, der står og arbejder i flere år, så kan man måske allerede regne ud, at det kun er de helt store tech-giganter, der virkelig kan være med her. Det kræver simpelthen så stor regnekraft at indsamle og altså bearbejde den type data og have algoritmer, der kører i overvis og specialiseret viden osv. Det er ikke alle og enhver, der kan være med her. Og samtidig så er det netop også en ret omkostningstung omgang at lave sådan en sprogmodel, og derfor har den også betydning rent klimaaftryksmæssigt, som I sikkert også har hørt nævnt. Nu kører vi videre, så er træningsalgoritmen efter mange års arbejde færdig. Vi kommer til at se nærmere på, hvad den egentlig gør, men lige nu skitserer vi bare processen. Så modellen er ved at være færdig her, og I kan se en meget simplificeret tegning af en model. Der er nogle blå prikker her, dem kalder man for neuroner. Der er ret mange lån fra neurovidenskab her, så man har også brugt terminologi fra neurovidenskab, så man kalder det her for neuroner. De her neuroner, det er små matematiske regnemaskiner, som får noget input, laver en beregning, sender noget output videre, som så bliver input for næste neuron, og det bliver sendt rundt på kryds og tværs igennem mange lag, ikke bare 5, som i min tegning her. Og til sidst får vi et output. Og igen, også det her kræver ret stor regnekraft, og har også betydning for klimaaftrykket. Så det er en meget forsimplet skitse af, hvordan man på baggrund af en stor datamængde ender med en model. Nu skal vi se nærmere på, hvad den her algoritme egentlig gør, og hvordan den gengiver de mønstre, den finder i teksten. I kan se her, vi har her et vektorrum. Og det grundlæggende problem er jo, at computer har brug for matematisk input for at kunne regne, men sprog er ikke matematik. Og hvad gør man så? Ja, man bliver nødt til at finde en måde at konvertere sprog til matematik på. Og det gør man ved at lave ord eller tokens, som sproglige elementer hedder på computersprog, om til vektorer. Her har vi en simpel tegning af et tredimensionelt vektorrum. I virkeligheden igen skal man forestille sig det her meget stort, multidimensionelt og virkelig komplekst. Men for nemhedens skyld her et simpelt vektorrum. Algoritmen går i gang og finder et ord som kat. Det er første gang, algoritmen ser det her ord, så den har ikke ret meget at sammenligne med. Den ved ikke rigtigt, hvad det her ord betyder. Den er først ved at danne sig et billede af mønstrene i sproglig materiale, så ordet kat, eller det er altså en vektor, den bliver placeret et tilfældigt sted i vektorrummet. Så arbejder algoritmen videre og finder et ord som køleskab, og så kan den godt se, at der ikke er ret meget de her to ord har til fælles. De optræder i meget forskellige typer tekster. Der er ikke mange ord, der optræder i en tekst om køleskabe og i en tekst om katte. Så der er ikke ret meget kontekst, der knytter dem sammen heller. Køleskab bliver derfor placeret et nyt sted i vektorrummet. Algoritmen arbejder videre og finder et ord som
hund, eller token som hund. Og der kan den godt se, at der er et eller andet her med kat og hund. De ligner hinanden på nogle måder. De bliver nævnt i tekster, der ligner hinanden. Måske noget med en dyrlæge, kæledyr, dyrevenlige omgivelser, kæledyrsvenlige omgivelser, vaccinationer, sund ernæring osv. Så der kan den godt se, at de der to ord, de har noget til fælles, og derfor bliver de placeret tættere på hinanden i vektorrummet. Det samme gælder ordet marsvin. Algoritmen læser videre og finder helikopter, og helikopter har så ikke noget med hverken kæledyrsgruppen eller køleskabet at gøre, så den bliver placeret et nyt sted. Det kan så være, at algoritmen senere finder ord som fly, eller ord om beslægtet teknologi, luft, alt muligt, og så bliver de her ord, tokens, placeret tæt på helikopteren. Et ord som sæbe er igen, det er et helt nyt område, så det bliver placeret et nyt sted. Men så kommer ulven, og den har jo noget at gøre med hunden. De er jo familie med hinanden, de er også pattedyr, begge to, men der er også noget, der adskiller dem. For eksempel er ulven ikke et kæledyr, så der vil være andre tekster, ulven optræder i forhold til hunden. Der vil ikke være ret mange tekster, der handler om vaccinationer og hvad betyder kæledyr for små børn osv. Ulven vil være nævnt i andre typer tekster, men så vil de have en fællesmængde, og derfor kommer ulven i nærheden af hunden, men dog lidt på afstand. Og så kan man allerede nu se, at nogle af ordene er tæt forbundet med hinanden. De har rigtig meget kontekst til fælles, optræder i de samme typer tekster. Andre ord er løst forbundet med hinanden og har en svagere forbindelse. Og den her viden om stærke og svage forbindelser, det er en viden, som modellen trækker på senere, når den skal generere svar. Så det bruger den til at udregne, hvad der er et sandsynligt svar, og hvad der er et usandsynligt svar, og hvilke ord, der er sandsynlige at optræde i samme sætning, og hvilke ord, der ikke er sandsynlige at optræde sammen. Så på den her måde, der arbejder algoritmen sig jo igennem det her kæmpestore datamateriale. Igen, det er super simpelt, det jeg viser her. Vi har selvfølgelig millioner af ord eller tokens, og et multidimensionelt vektorrum, og en spindelvæv af forbindelser mellem de her ord. Så det er meget mere komplekst, end jeg viser her. Men nu er den her model færdig, som vi kan se, og nu kan vi som brugere begynde at interagere med den, når ejeren stiller den til rådighed for os. Det, som er vigtigt at huske, det er altså nogen, der ejer den her model. Der er gået store investeringer til at lave den. Det har kostet rigtig mange penge. Der er nogen, der har brugt tid, kræfter, penge, investeringer på de her sprogmodeller, så de ejer dem. Og de stiller dem så til rådighed. Det kan de gøre for eksempel online, Copilot, ChatGPT. Det kan også være offline. Der er også open source modeller, som kan downloades og køre lokalt på en lokal PC. Men sprogmodellen er en færdig fil, kan man forestille sig, godt nok en kæmpe stor fil, men en eller anden form for fil er det, som er pakket ligesom en PDF, og den kan vi ikke umiddelbart åbne og skrive videre på. Så vi kan ikke lære sprogmodellen noget. Den har den viden, der er inde i de her knuder og forbindelser mellem ordene, og hvis den på et tidspunkt skal have ny viden, så kræver det, at ejeren gentræner modellen. Det er ikke noget, vi kan gøre. Og en anden vigtig point, det er også, at den som sagt også kan fungere offline. Det er ikke nødvendigvis noget, der skal ligge på nettet. Det er en stor fil. Nu begynder vi som brugere at interagere med den. Vi er her ude til i højre side. Vi skriver en prompt. En prompt er en form for instruks. Det kan også være et spørgsmål til chatbotten og med den sprogmodel, der er bagved. Måske giver vi den også ekstra data. Her har jeg kaldt det RAG, Retrieval Augmented Generation. Det er data, som man gerne vil have, den tager udgangspunkt i. Det kan være en skabelon, den skal bruge, eller noget baggrundsviden, og vi vil rigtig gerne have, at den henter sin viden der, og derfor hedder det Retrieval Augmented Generation. Godt. Det input, vi giver, det bliver nu kørt ind i sprogmodellen og et statistisk lag. Og så begynder sprogmodellen sådan set at finde ud af, hvad for et hjørne der taler om. Taler vi om kæledyr, sæbe, helikopter, køleskabe osv. Så hvad for et hjørne af sprogmodellen er relevant? Hvor skal den kigge? Hvilke tætte forbindelser er der? Hvilke lidt løsere forbindelser er der?
Så den begynder lidt at se på, hvor hører den her forespørgsel hjemme, og så begynder den at udregne via sandsynlighedsregning, hvad det første sandsynlige ord i rækken er, når den laver et svar. Så den laver en forudsigelse. Det her er nok det mest sandsynlige og mest meningsfulde ud fra en sandsynlighedsregningssvar her. Så den svarer det første ord eller token. Så laver den en ny beregning. Så nu kører den igen det, den har svaret indtil nu, sammen med vores input som kontekst ind i sprogmodellen, og finder det næste mest sandsynlige ord i rækken. Og når jeg taler om sandsynlig her, så er det sandsynligt i forhold til den viden, sprogmodellen har. Altså, hvilke ord, der ofte optræder sammen, og hvilke ord, der har stærke og svage forbindelser. Så hvad er, når det her ord, nu har jeg sagt det her ord, så er det nok ret sandsynligt, det mest sandsynlige svar er nok det her ord nu, og det her ord, og det her ord. Så den bliver ved med at producere output, et ord ad gangen, kører en ny beregning hver gang, meget, meget hurtigt, det er ikke noget, vi kan se, det går lynhurtigt. Og den kører, og den kører, og den regner, indtil den får en eller anden form for stopsignal. Det kan være, at den har fået at vide, at du skal stoppe efter x antal anslag, eller den bygger sin erfaring på, sådan, hvad er den gennemsnitlige tekstlængde. Så hvornår skal jeg stoppe, hvad giver mening? Nu har jeg nået den og den længde. Det er nok en god længde at standse på og vente på nyt input. Og så venter den på, om vi kommer med en ny prompt og eventuelt nye data og giver den en ny instruks, og så starter hele den her proces forfra. Så det, som er vigtigt at tage med herfra, som sagt, det er, vi taler om matematik, vektorregning og sandsynlighedsregning. Der er ikke nogen menneskelig form for viden eller intuition, emotion, empati involveret her. Det er ren matematik. Det er baseret på mønstergenkendelse, så den har lært af de mønstre, den har fundet i datagrundlaget. Og dermed er det også tydeligt, at det er ret afgørende, hvad for nogle data den er trænet på. Hvis den primært har set amerikanske data, vil den have bygget sin model op omkring mønstre, den har set i amerikanske data. Hvis der indgår dårlig kvalitet i det datagrundlag, vil modellen have lært tilsvarende mønstre. Den har lært af vores fordomme, alt det den ser på nettet er fordomme mod andre, bandeord, dårligt sprog osv. Så den gengiver egentlig de mønstre, den ser i datamaterialet forholdsvis loyalt. Så datamaterialet har afgørende betydning for hvordan modellen kommer til at fungere. Og som sagt, som jeg har nævnt, så er det en form for fil, som vi ikke umiddelbart kan ændre på. Så det er kun ejeren, der kan ændre i modellen og give den ny viden, som så bliver bygget ind i alle de her forbindelser og neuroner og så videre. Det var det, og nu giver jeg ordet tilbage til Ulrik. Vores anbefaling er, at man tager stilling til det her som noget af det første. Hvad er det for en opgave, jeg har? Hvad er det for en model, jeg vil anvende? Og det er klart, at nu havde vi lige sådan i indløbet her, at der var en, der nævnte det her med, har vi alle sammen billede på i det her møde, jamen så trækker den noget mere datakraft. Det er forventeligt, at en højere og større model også vil være mere krævende på datakraft, og dermed energiforbruget. Så brug det med omtanke. Det vil sige, at det har betydning for klimaaftrykket. Så når man som bruger vælger, hvad for en model man vil bruge, så er det en afvejning med, hvor kompleks er opgaven versus også, hvilket klimaaftryk vil jeg efterlade. Lad os lige prøve at tykke igennem nogle af de andre ting, som vi har brug for at være skarpe på. Vinduet har Copilot er jo bygget op grundlæggende af sådan 3 områder. Vi har venstre kolonne, vi har arbejdsruden vinduet, hvor der står, hvad kan jeg hjælpe dig med? Og så har vi oppe i højre hjørne, det hvor autofunktionen er. Og det er klart, der er ikke noget, der er vigtigere end andet, men kontekst eller indholdsvinduet er naturligvis ret væsentligt, for ellers så kan vi hverken kommunikere eller skrive til Copilot og få noget ud af den igen. Og den vigtigste funktion her, det er sådan set plusknappen, som ligger i det her input-felt, hvor vi kan uploade relevante filer. Jeg kan lige prøve
at bare tage en tilfældig fil her, hvor jeg ved, der ikke er noget forretningskritisk i. Det I kan se, og det jeg vil illustrere, det var, at den fil, jeg måtte uploade, det kunne være fra et netværksdrev, den kommer til at ligge på mit personlige OneDrive. Så det er der, data bliver placeret. Og hvis man vil se, hvad for nogle filer, der måtte ligge der, så skal man ud i sin stifinder, og så er der en mappe, der faktisk hedder Copilot Chat filer. Ligesom der i øvrigt, apropos, er en til Teams, præcis det samme. Så det er i den mappe, hvor alle de filer, man har uploadet, måtte være. Jeg klikker her på krydset, og så har den ikke den fil længere i systemet. Andre væsentlige elementer, så er det naturligvis ikke agentdelen, det kommer vi ind på i det udvidede webinar, men nedenunder, hvor jeg har min chat-historik. Det er jo grundlæggende min indbakke, og vi kan ikke lave mapper, vi kan ikke lave alt mulig organisering, men det vi kan gøre, når vi klikker på en enkelt samtale, det er, at vi kan ændre tekstfeltet, titlen, om man vil, emnefeltet. Der har man cirka 35 karakterer, tror jeg der, emmer. Og en ting, det er selvfølgelig ofte, så bliver det lidt rart at se på herovre, altså for nogen synes det er mere behageligt. Men det, der er mere væsentligt, det er, at man jo, når man klikker på loopen her, vil kunne prøve at se, om man kan få søgningen til at fungere. Det er den kommer overhovedet ikke op endnu, og det gør den ikke, fordi den ikke er blevet opdateret i Copilot-systemet her. Men grundlæggende så vil der være en søgemulighed for at sige, at jeg kan finde noget, der relaterer. Er den her fejlfri? Nej, det er den ikke. Det så jeg lige før. Men den giver mig en mulighed for at kunne gruppere tingene. Jeg gør personligt det, jeg prøver at smide sådan et ID-tag foran, som ligesom leger mappenavn. Og så kan jeg have alt muligt bagefter det. Så det er en måde, man kan prøve at sortere lidt bedre på, eller søge lidt bedre på. Hvor lang tid ligger chatsene her? De ligger her i 6 til 9 måneder, afhængig af om chatten, samtalen er aktiv, og den er aktiv, når I skriver noget. Så ryger den op i listen øverst, og så går der 6-9 måneder, hvor den er inaktiv, før den måtte blive fjernet fra jeres liste. Så det betyder bare, at de samtaler, I har, som er meget aktive, de bliver jo liggende. Der er ikke nogen udløb på dem. Ja, jeg tror i første omgang, det måske er de funktioner, vi holder. Jeg kan lige sige, at der er flere, der har spurgt i chatten, at omkring det med sprogindstillinger, at nogen taler dansk eller engelsk, eller engelsk. Og svaret er, at det kan man, der er ikke en knap i selve Copilot til at ændre sprog, men det skal man gøre via browseren, og jeg har lagt et screenshot i chatten, Ulrik viser det også lige, så man klikker på prikkerne, vælger indstillinger, og så går man til sprog, og i Edge-browseren der flytter man simpelthen bare det sprog, man gerne vil have til, altså øverst. Nu har Ulrik dansk øverst, så derfor vil hans Copilot tale dansk. Hvis man har engelsk øverst, vil den tale engelsk. Og så skal man bare genstarte, lukke browseren og åbne præcis, den igen. Ja. Så, men for funktionaliteten betyder det ikke det store, det er mere, hvad man synes er nemmest for en. Altså, der er selvfølgelig flest tekster og vejledninger om Copilot på engelsk. Det kan være, at man hellere, altså det er nemmere at genkende. Men det kan også være, at man synes, det er meget nemmere, hvis det er på dansk. Det er helt op til jeres præferencer. Der er ikke nogen i den sammenhæng. Der kan være potentielt forskel i, hvad jeg skriver, når jeg skriver i inputfeltet her, om det er dansk eller engelsk. Fordi mængden af data på engelsk er højere og større, det vil sige, at den er mere omfattende, end den er på det danske datasæt. Men hvis vi bruger Copilot, som vi lige om lidt vil prøve at vise, at vi styrer datakilden, så er forskellen ikke ret stor. Og der er vi tilbage ved betydningen af datasæt og datagrundlag, som jeg mener Ulrik var inde på før, at vi ved, at cirka
50% af datamaterialet, det er i hvert fald i GPT-3, som er som den første ChatGPT i november, altså ikke den første, men den vi alle sammen lærte at kende i november 2022, der var 50% af datamaterialet angloamerikansk. Og dansk var vist 0,4%, og det betyder selvfølgelig, at den har meget mere kendskab til den angloamerikanske sproglige virkelighed, end den danske. Inden vi lige springer på brugsscenarierne, så vil jeg bare gøre opmærksom på, fordi det er en knap, der for tid til en optræder. Nede under jeres navn, der står i mit tilfælde opgradere. Når jeg klikker på opgradere, hvad får jeg så? Jeg får ikke rigtig noget, men og I kan se, at jeg er blevet afvist. Men det man kan søge om her, og den bliver bare automatisk eller afvist, det er en udvidet udgave af Copilot, som snakker ind i vores dokumenter, eller kan få adgang til vores dokumenter og vores mails og lignende. Men det er ikke en licens, vi har for nuværende. Så I kan godt klikke der, men I ender på samme licensmodning afvist for nuværende. Så godt. Der bliver spurgt, hvor store filer man kan uploade. Ja, hvor store filer kan man uploade? Jeg synes faktisk, at det er et godt spørgsmål, naturligvis. Og ikke et, jeg kan svare entydigt på, fordi for ikke så lang tid siden var hver fil 10 megabyte. Jeg har ikke fulgt op på det faktisk, hvor stor filen måtte være nu. Vi skal kaste os lidt ud i suppedasen. Ruth, deler du linket til filen her? Der er et sted, hvor vi jo som nævnt har præsentation, slides og det her øvelseshæfte. Og ja, det ser sådan set sådan her ud, og det indeholder egentlig 8 temaer. Og det er taget, fordi det er 8 temaer, som er meget relevante i mange sammenhænge. Måske ikke som en hel proces i en arbejdsopgave, men i hvert fald delelementer. Så tema 1, det handler om opsummering. Så kan det være opsummering af forskellige dokumenttyper. Men selve opsummering og den kommando, der hedder opsummering, er rigtig givet. Så er der noget omkring det sproglige, justering, struktur i ens kommunikation, som også er et relevant tema at arbejde med. Så er der noget omkring at formidle, forstå, forklare komplekse problemstillinger. Så er der noget omkring at være bruge Copilot som en kritiker, djævelens advokat, du er meget vild med, og det kan også være forskellige dokumenttyper. Så noget med at være hvad skal man sige, jeg ved ikke om det er kreativt, men i hvert fald skabe et nyt indhold, relevant indhold til relevante kanaler. Idégenerering, søgeinspiration, apropos før, og som vi alle sammen har lært i skoletiden, så skal vores reference, kildehenvisning være ikke kun ensidig, men den skal omfatte mange forskellige kilder, så man kan krydsreferere og sikre, at det er det rigtige, man får frem. Og så til sidst oversættelse. I har nok læst på KNet, på et tidspunkt var der en nyhed omkring, man opfordrer til at selv stå for oversættelsen af mindre informationer. Når det er større opgaver, jamen så anvender vi stadigvæk de dygtige oversættere, vi har på universitetet. Altså større kampagner og lignende dokumenter. Ikke? Men de små opgaver, e-mail, dokumenter, møder, agendaer osv., der giver det mening at bruge Copilot. Naturligvis skal det overholde de regler, der stadig er for datakilden, vi giver. Det er jo temaer, som vi vil prøve at dykke lidt ned i, og måden vi kører det på, det er egentlig, at vi lige om lidt prøver at give lige en ramme for en god måde at skrive. Johan lige om lidt vil lige fortælle jer ganske kort omkring det. Og så demoer vi opgaven, øvelsen, og så får I tid til at lave de andre øvelser, der er i samme tema. Så laver vi opsamling i plenum, spørgsmål og så videre. Og så tager vi den næste. Og så går det. Altså det er forkert at sige, at tiden går med det, men så tager vi lige så stille opsamling undervejs og lærer I lidt. Så Johan, kan du ikke lige prøve at tage os igennem sådan en opskrift her, hvad det handler om? Yes. Så når man skal til at prompte, altså når man skal til at fortælle sin chatbot, hvad man gerne vil have ud af sin samtale med den, så kan man benytte sig af et rammeværktøj. Og et rammeværktøj, det er egentlig, hvordan det hele er sat op, og hvordan den skal agere, og hvad man forventer osv. Så et af de mere kendte, det er det, der hedder
ACE, og det står så for, eller det er så A, C, E, og hvis man kigger herover på slidet, så kan man se, A står for action, C står for context, E står for expectations. Og hvis vi lige prøver at bryde dem ned, så action, hvis man altså først og fremmest prøver at fortælle sin chatbot, hvad er det helt konkret, den skal gøre. Kontekst, hvis man giver den noget kontekst at arbejde med, så har den bedre forudsætning for at komme i mål. Og så til sidst expectations, hvad er det, man forventer, hvad er det, man skal bruge det her output til overhovedet. Man kan også udvide den en gang, og så kan man bruge det, der hedder raise. Det vil så sige, at man bare lige putter et R foran, så det hedder RACE. Og så R'et i den her forstand, så står det egentlig for rolle. Så det vil sige, at man kan pådutte sin chatbot en rolle, og det kunne være alt fra, hvordan den skal snakke, til hvordan, om den skal lave lange sætninger, eller om den skal gå meget i detaljer, eller om den skal forklare det meget simpelt. Så det er en af de to meget simple, sådan overordnede rammeværktøjer, man kan bruge, når man sidder og prompter med sin chatbot. Med sin chatbot. Ja. Lad os prøve at se det i fuld vi gør, og det er lige en lille demo af her. Og mens vi starter egentlig med øvelsestema 1, opgave 1, og nu skal I ikke tage udgangspunkt i selve kilden, det er simpelthen bare for at have et eller andet, som vi kan bruge i. Så det er mere sådan en eksemplificering af den her opsummeringsfunktion, der er, hvor vi giver den en kilde, så den ligesom læner sig lidt op af det, som Johan lige har nævnt her. Så nu tager de en hurtig demo, tager de at kopiere det her ind, og går over i mit input-felt, og jeg må lige have mig, så jeg tror, jeg har lavet det før, skal vi ikke bare tænke, at jeg har nok lavet det før, men bare lige for jeres skyld, så tager vi lige og lægger den ind. Lidt her. Så ja, opsummere. Apropos, det er A'et, det er aktionen. Hovedpointerne, det er jo sådan set forventningerne, expectations, og linket, det er konteksten. En af de mest allermest simple kommandoer, man overhovedet kan give, men opsummere-kommandoen er ekstremt kraftfuld, og når jeg trykker kør, jamen, så er det jo så der, hvor Copilot den viser, hvad den gør. Jeg har ikke taget stilling til funktionen heroppe, som jeg bad jer om i starten. I det her tilfælde, hvor I korrigerer mig, der vil jeg næsten altid vælge en hurtig refleksion på grund af opgavens karakter. Det jeg også lægger mærke til, det er, at den laver en Copilot Classic, masser af fed skrift. Jeg ved ikke, om vi kan finde nogle tankestreger. Jo, der var så en hernede. Det er næsten så mange i kirken, at der også er sådan en. Jeg ved ikke, hvor tit I har lavet sådan en tankestreg lige imellem der. Jeg har jo den udfordring, at tankestreger nu er blevet sådan en indikator på, at man har brugt AI, og jeg har altid brugt mange tankestreger, så jeg er virkelig udfordret på, når jeg skriver en tekst selv, at folk ikke tror, at den er rent skrevet med AI, fordi jeg har været glad for tankestreger i forvejen. Men det er sådan, når man taler om det, at det er en af de ting, nogen bruger til at aflæse, om AI er blevet brugt. Og igen, som apropos det Ulrik kan nævne, det der med at tweake, med at påvirke output, så er det jo her, hvis jeg ikke vil have fed skrift, og ikke vil have tankestreger, så er det jo sådan set i outputtet. Opsummere hovedpointerne i det der, og så kan jeg sådan set skrive fjern ingen tankestreger, eller fed i rød, men fed skrift i brødtekst. Overskrifterne, det er jo finere. Ja, skal vi gå op på med det og se, hvordan den opfører sig. Og det i dag, jeg ved ikke noget at lægge mærke til det, men det jeg gjorde, det var, at jeg kan jo godt vælge at
gå herop og kopiere det her og skrive det igen osv. osv. Men jeg kan også gå op hen over den grå boks, som altid er min input, lidt ligesom når man kender en sms-tråd. Og så kan jeg bruge redigeringsknappen. Og når jeg gør det, så får jeg den prompt nede i bunden her, som jeg så kan redigere i. Og det betyder så, at jeg, når jeg gør det, får en ny prompt, som jeg kan arbejde videre med, og det ser ud til, at den så styler totalt og fjerner overskrifterne også. Ja, så sådan kan man jo blive klogere hele tiden. Så igen, ingen tankestreger eller fed skrift i brødtekst, men stadigvæk overskrifter eller paragrafer. Så jeg tror, læringen i det her værktøj er simpelthen, at hvis I ved, at I vil have overskrifter, og I er i tvivl om den livsstore, skriv det. Hvis I ved, at den laver fed skrift, eller ikke vil have det, skriv, at den ikke skal lave det. Altså, vær meget, meget skarp i jeres delegering. En anden ting, inden I bliver sluppet løs her, det er jo referencerne, det er jo kilderne, og det gør jo så bare, at jeg kan... Det var ikke det, jeg vil gøre. Ja, jeg kan egentlig bare køre hen over dem. Eller jeg kan klikke hernede, og så hopper mine kilder op til højre. Og det er jo sådan set min henvisningsliste. Og det er jo her, vi kan sige, vi stoler på, den er refereret til de her enkelte dokumenter, kilder i de enkelte paragrafer. Så det er der, jeg kan dobbeltsikre, at det er nogen, jeg vil stole på, og det er noget, jeg kan bruge til noget. Og hvis ikke, så kan man rent faktisk godt i sin prompt sige, du må ikke bruge KDK-kilder, eller Uniavisen-kilder, eller hvad det nu måtte være. Vi har jo ikke som udgangspunkt en liste med kilder, I ikke må anvende. Men der er jo, når du kigger over på compliance-rut og regler, og det handler jo blandt andet om ophavsretsbeskyttede dokumenter, det vil sige, RUT har lavet en artikel, en bog og lignende, og den misbruger jeg ved at lægge den op her. Allerede der, når jeg lægger en digital kopi, så har jeg brugt ophavsretten, som er en gældende lovgivning. Og det er en lovgivning, der naturligvis ikke er fulgt med den digitale udvikling, men det er stadig en lovgivning, der er gældende. Så i den sammenhæng, hvis jeg bruger en forskers artikel, så skal jeg spørge, må jeg gerne bruge den? Siger de nej, så er det bare nej herfra. Siger de ja, så er der jo stadig nogle regler og nogle etiske retningslinjer, man skal overholde. Så jeg tror her, der er det meget med, at man prøver at tænke sig lidt om. Det er virkelig svært. Jeg tror, jeg er blevet slået over nallerne flere gange i de her webinarer af RUT, som siger, er du helt med på, at du faktisk bryder ophavsretten der? Gud, det havde jeg ikke tænkt over. Digitale eksemplarfremstilling i sig selv kan være problematisk. Og det kan vi ikke løse gennem mere sikkerhed og indhegning, men kun gennem selve lovgivningen, eller en eller anden form for en ny retspraksis, og den går vi lidt og venter på. Så det er super svært lige nu at navigere i det felt, at med ophavsretten, at nu kan ting, der er skrevet i KU-regier, som er fælles KU-viden, og sådan noget, for eksempel på intranettet og sådan noget, der kan man nok gå ud fra, at det er sådan en form for, vi alle sammen deler samme organisation, men hvis man har en forskningsartikel, så er der en helt klart ophavsretslig beskyttelse. Og og så løber man ind i problemer. Så det er lidt et svært felt, og jeg håber også lidt, at vi snart får en afklaring rent juridisk med, at der kommer en retspraksis. Var det svar på dit spørgsmål, Morten? Ja, det tror jeg. Så både i kilder og i prompts og når man henviser til sider på nettet, som man gerne vil have, der skal man simpelthen have rettighederne til det, før man gør det. I kilder, der har modellen noget fat i det i forvejen, kan man sige. Det er mere, når du deler noget. Altså filer. Du laver, filer, ja, præcis, ja. Altså det handler om, det er den her famøse eksemplarfremstilling. Og det gør du jo i det øjeblik, du laver et digitalt eksemplar af noget. Og det er det, der er super svært i øjeblikket. Altså, vi må se, om der snart kommer en retspraksis, for som sagt, at ophavsretten er ældre end udbredelsen af ChatGPT og K i hele verden er. Ja. Så det, man skal have, det er ophavsretten eller tilladelsen af den, der har skrevet det. Ja. Så hvis du har tilladelsen fra en forsker til at sætte det ind i din AI, så kan du godt gøre det. Og selvfølgelig dine egne tekster. Altså alt, hvad du selv skriver, der er det dig, der er rettighedshaveren, og der er det jo helt op til dig, hvad du vil dele eller ikke dele. Stien her, lad os lige prøve
lave en hurtig opsamling her, og det gør vi egentlig, ikke fordi det skal være sådan super struktureret her, men alligevel er der nogle fokuspunkter, nogle områder, som vi gerne lige vil have, at I tager stilling til, og det er ikke ACE-frameworket her, men det er dem her. Jeg ved ikke, Ruth, om du lige vil... Det vil jeg gerne. Det som man måske med fordel kunne gøre til en vane, det er, at man tænker først over retningslinjerne. Inden jeg begynder at bruge Copilot, eller for den sags skyld andre chatbots, til en eller anden opgave, tænk lige på KU's retningslinjer. Indeholder det persondata? Er der fortroligt materiale på spil? Er der ophavsretligt beskyttet materiale på spil? Og så videre. Det næste er, at man måske tillægger sig en vane med at forholde sig kritisk til det output, man får. Vi lægger op til her, at man bruger en skala fra 1 til 5, hvor man siger, 5 er det bedste, 1 er virkelig dårligt. Og at man lige sådan skriver, hvad synes jeg egentlig om det output, hvor godt var det. I kan selv finde på nogle andre måder at måle på, men ideen er lidt, at man simpelthen hver gang forholder sig kritisk til det, man får som svar. Sidste spørgsmål er, hvor meget tænkte de over de opfølgende spørgsmål i slutningen? Der kommer altid nogle forslag til, skal jeg nu gøre sådan og sådan, eller der kommer faktisk decideret forslag til prompts, man skal klikke på. Det er ret farligt også nogle gange at lade sig lede, og måske bevæge sig i en retning, som man egentlig ikke havde tænkt sig at gå i, bare fordi det lige står der, og det virker måske meget godt. Forhold jer kritisk til det her opfølgende spørgsmål, er det virkelig den retning, I vil gå i? Og det sidste er at tænke lidt over, hvor mange gange skal man stille opfølgende spørgsmål. Vi ved af erfaring, at 1 eller 2 gange som regel er for lidt. Man skal nok stille en hel håndfuld spørgsmål, før man virkelig sådan får det svar, man kan bruge. Der er også erfaringer, hvis man spørger meget og bliver ved med at kredse om forbedring, så bliver det på et eller andet tidspunkt, så går det den anden vej. Så det er lidt en balance. Vi prøver en lille sjov fætter. Det er at tage noget komplekst viden og konvertere til noget mere simpelt. Og hvis jeg går ind i øvelseshæftet her, så er det øvelsestema nummer 3. Og jeg springer over i Copilot. Jeg giver det en kort demo, og så kan I få lov til at blive slået fri bagefter. Så jeg tager den her forskningsartikel, som nu er fiktiv, Ruth. Du må være glad. Jeg er meget glad, fordi ophavsret. Ja. Så jeg har lavet en fiktiv artikel her, og gemmer den i mit download-bibliotek. Jeg bevæger mig over i Copilot. Og nu her har jeg jo været i noget strategi og deslige, så nu skal jeg starte en ny samtale, så det bliver jeg simpelthen nødt til at eller ny arbejdsopgave, så bør jeg også starte en ny samtale, fordi der er hukommelse i samtalen, så den kunne godt hænge fast i noget for strategien ned i den næste arbejdsopgave, og det vil mudre billedet, og ikke, ja, det fungerer ikke så godt. Tænk det som en mailtråd. Hvis I vil skrive til måske samme person, men med et nyt emne, en helt ny opgave, så vil I også som regel starte en ny tråd med et nyt emne. Sådan fungerer Copilot også bedst. Ny chat, nyt tema. Og nu tager vi en kort udgave af en sådan lille explainer ting her. Den hedder Eli 5, og det står på Explain it like I'm 5. Det kan også være 10, men Eli 5, det lyder bare, det svinger godt, som man siger. Og hvad er det, jeg skal forklare? Hele verdens univers? Nej, det er naturligvis den artikel, vi lige har hentet, så den går jeg ind og fisker frem. Den skulle gerne ligge her i min download. Den ligger faktisk allerede der. Så den er tilføjer. Så skal jeg lige vente til den suser forbi. Nu er den uploadet og klar. Og så Eli 5 er sådan set hele ACE, eller meget af ACE, i både A'et og E'et i et hug. Og så går den sådan set i gang. Og her forventer vi lidt mange emojis, eller i hvert fald nogle emojis. Ja, og så går den så bare i gang, og man kan sige, det vi godt kan lide at se, det er jo, at den refererer til den fil, vi har givet. Så det er jo positivt, om ikke andet. Jeg er selv meget glad for Eli 5, Explain Like I'm 5, fordi ja, det bliver lidt børnehaveagtigt, men altså det gør, det er, at det virkelig går helt ned i kompleksitetsniveau og forklarer ting meget, meget simpelt.
Og især når man står i en situation, hvor man ved, at man skal forklare ting videre til nogle andre, så kan det faktisk være rigtig rart at have været nede og rode på børnehaveniveau og få en meget pædagogisk forklaring. Så kan man også bagefter sige til Copilot, at nu må man gerne gå tilbage i et højere abstraktionsniveau, men man får virkelig brudt tingene ned. Så jeg bruger den faktisk en del, selvom det bliver lidt emoji-agtigt og meget billedligt, som I kan se her med forestille en fabrik osv. 2 ting, som er væsentlige, I kan prøve at teste af, når I lige om lidt skal prøve selv. Prøv med 2 forskellige modeller, hvis den det ved den ikke. Sådan der. Ændre modellerne og køre den samme prompt 2 gange for at se, hvad de reelle forskelle er. Der noget værdifuldt forskel. Det er den ene ting. Den anden ting er, at hvis jeg nu havde tænkt mig at bruge det her i en eller anden sammenhæng, og jeg vælger det her pi-ikon, så skal vi være opmærksom på, at den tager jo hele outputtet med. Det vil sige, det der står hernede, som jo stinker langt væk af, det er produceret med Copilot eller lignende, og også den her streg, der deler, den kommer også med over i jeres kopi. Så hvis I bare smider det ind i en mail, så er alt det med. Og i øvrigt også indledningen heroppe. Og så er man altså selv skyldig, hvis man får et smæk over nakken og siger, hey, har du ikke lige snydt lidt ved havelån her? Omvendt, så kan man sige, men fjerner det noget ved, at jeg fjerner de ting, altså er det noget, men det jeg gerne vil se, når jeg modtager noget fra nogen, det er, jeg ved jo godt det med generativ AI i et eller andet tidspunkt. Men jeg forventer lidt, at når man har gjort sig umage om at fjerne nogle af de ting, har man også læst lidt ned igennem, hvad er det rent faktisk, jeg sælger afsted. Og er det tilpasset til det, jeg gerne vil stå på mål for, eller er det bare ren dovenskab og smide den afsted. Så det er lidt den tankegang, der er i det her. Inden vi går videre, Ulrik, vi fik et spørgsmål fra Kasper, der spørger, om det er vigtigt, om man kan huske de her prompts. Og der tænker jeg, om det måske kunne være relevant for dem at se, at man faktisk kan gemme prompts. Ja, altså vores egne prompts, det er jo en god idé. Lad os prøve lige vise så behøver man ikke huske dem. Nej, lige præcis. Så man kan også gemme RACE frameworket. Absolut. Man bare skal udfylde det er præcis. Så det er et super godt spørgsmål, Kasper, og gør det, at vi meget elegant kan vise gemmefunktionen. Det må vi håbe. Eli5, den vil jeg gerne gemt, og den er generisk. Den kan bruges overalt. Så jeg kører hen over min taleboble og klikker på gem prompt. Et lille bogmærke. Og så kan jeg give det en titel. Her er titlen fantastisk. I øvrigt er den utrolig elegant, fordi prompten er jo bare super kort. Men hernede vil hele prompten stå. Så gemmer jeg den. Og så siger den så til mig, nu har jeg det her i prompt-galleriet. Og hvis jeg nu bare starter en ny samtale og vil gøre præcis det samme i Eli5, så har jeg 3 små prikker her, som gerne skulle føre mig til galleriet, prompt-galleriet. Der har jeg som udgangspunkt 2 standardfaner, Microsoft produceret, mine egne, der skulle Eli5 gerne ligge, det gør den også. Og hvis jeg vælger at dele Eli5, så rører der sådan en team prompt ind i min og de kolleger, jeg deler med. Men hvis jeg nu vil gerne have den her ned i kontekstvinduet, så klikker jeg, og så har jeg Eli5 hernede. Ikke fordi, at jeg ikke kan finde ud af at skrive Eli5 selv, men lad os forestille os, at det er en lidt længere prompt. Og så kan jeg igen tage dokumentet, og så kører showet igen grundlæggende. Så kunne vi jo bare lige for syns skyld. Det som er ideen her, det er, at man netop kan genbruge især lange prompts, som Ulrik også sagde, Eli5 er ikke det store problem, men når man nu har en længere prompt med en kontekst, der også gælder i rigtig mange andre sammenhænge, og man har givet rigtig meget baggrundsviden, så er det måske meget rart, at man kan genbruge det. Og så kan man netop dele det med sit team, og team i det her tilfælde er et Teams-team, altså de teamrum, man har i Teams. Så der kan man for eksempel, hvis man har kolleger, der sidder med det samme, og man gerne vil sikre, at man spørger på en ensartet måde for eksempel, så man sikrer lidt konsistens, så kan man dele med sit team. Det kunne være, det er sådan lidt det op til jer, om det giver mening i jeres kontekst, men det er i hvert fald en mulighed, I har. Så siger Marie har et spørgsmål, hvornår man starter en ny chat. Hvorfor ikke fortsætte med den, man har? Det, som Ulrik også kort nævnte, det er, at en chat er ligesom, der er inde i applikationen er der bygget hukommelse ind. Så inden for chatten, når jeg skriver i en chat, så kan den som regel huske
hvad det handler om. Så det er sådan et emne, og når man så pludselig skifter emne, man har måske skrevet noget om en indstilling inden, og nu pludselig skal man til noget helt nyt, en brainstorm til noget socialt med kollegerne. Så vil den altid tro, fordi vi er i indstillingstråden, at den der indstilling har en eller anden form for betydning, og det vil mudre det hele. Den vil tage indstillingen med ind i den der brainstorm, og vil have svært ved at finde ud af, at nu taler vi om noget nyt. Det er også noget, man kan bruge strategisk, hvis man synes nogle gange, at den har taget en eller anden fejl, en forkert drejning, og den har kørt ud af en eller anden tangent, og man gerne vil starte forfra. Så kan man starte en ny chat, og så nulstiller man sådan set emnet. Jeg ved ikke, om det giver mening. Så en god huskeregel, det kan være, at når man sidder og har skrevet en hel masse ting, og har fået en hel masse information ud, så kan en god huskeregel være, at når man gerne vil have noget, et output, som ikke skal benytte det output, man allerede har fået, så skal man starte en ny chat. Fordi som Ruth siger, så hvis man skriver videre og spørger om noget helt andet, som slet ikke har noget med det, som man sidder og skriver at gøre, så kan det være, at den trækker tråde tilbage i det gamle. Og det er jo ikke altid lige det, man har lyst til. Så ja. Ja, altså jeg har oplevet det nogle gange, når jeg glemte det, at jeg har brugt den til at kvalitetssikre mine engelske oversættelser, og der har den også taget temaet nogle gange med. Så har jeg godt nok tænkt, at det er jo bare oversættelse, og jeg har skrevet videre i samme tråd. Men fordi det første spørgsmål, der handlede teksten om noget, så troede den, at det indhold også var relevant for det næste forespørgsel, og valgte op det nogle forkerte oversættelser. Så derfor giver det mening, hvis man vil adskille det gamle emne fra det nye, starte en ny tråd. Jeg tænker, at der er lige en sidste hands-on mulighed her. Så øvelsestema 3, jeg har lige pastet, kopieret, indsat alle 3 typer opgaver. Vælg en af dem, eller brug Eli5. Så er der lige et par minutter, eller en håndfuld minutter, hvor I kan prøve det af. Og så siger vi lige stille imens. Er der nogle spørgsmål, så er det nu. Ja, Johan, vil du mute? God arbejdslyst. Nu kommer vi til at gennemgå nogle af de vigtigste pointer. Yes. Så hvis vi lige hurtigt skal gå igennem, hvad vi har været igennem, de 4 vigtigste ting, man altid burde huske, når man i samskabelsen med Copilot Chat. Så selvfølgelig, den kan give gode forslag, men det er ikke altid 100% korrekt. Så man kan prøve at spørge sig selv, er det logisk, er det relevant, og er det overhovedet korrekt, det jeg har fået tilbage her. Der kan man eventuelt prøve at bruge den skala 1-5, som vi benyttede tidligere. Så skal man altid prøve at reflektere over, hvad det er, man har fået. Hvis man ikke gør det, så kan det være, at i sidste ende man bare bliver totalt doven, når man sidder bare og får noget ud, og så ja, det kan resultere i, at kvaliteten bliver ringe. Ja. Så en anden ting, som altid er rigtig god, det er at prøve at finjustere sine prompts. Så det vil sige, hvis man får et andet tilbage, som nemlig man ikke synes er helt i top, så kan man prøve at justere sin tone og prøve at forklare, hvem er det, der skal bruge det her, hvad er målgruppen for outputtet her, og hvad er det overhovedet for et formål, det man skal bruge. Og der kunne man nemlig bruge nogle af de frameworks, som vi var igennem før, nemlig ACE eller RACE. Så skal man også altid huske at sørge for, at det indhold, man deler, ikke indeholder persondata eller fortrolige oplysninger. Hvis man nu sidder og har et Excel-ark med en hel masse oplysninger eller et dokument, at man så ikke bare uploader det med det samme. Der skal man så lige sikre sig, at der ikke ligger ting, som ikke må komme ud til andre, fordi at man skal lidt betragte som en anden person, ligesom at man ikke bare kan dele fortrolige oplysninger med alle mulige personer, så kan man ikke gøre det på samme måde med Copilot Chat. Så, og kører vi lige igennem 3 ting, du altid skal huske, når du sidder og prompter. Så altid så beskriv, hvad det er, du gerne vil opnå. Et dårligt eksempel her, det kunne være for eksempel bare skrive, lav en præsentation. Et godt eksempel, det kunne være at sige, lav en PowerPoint med 5 slides, den her model, og det skal bruges til en workshop, og det skal fremvises for nogle ledere,
og det skal vare så lang tid. Så har Copilot Chat bedre forudsætning for at give dig et bedre resultat. Den anden ting, det er, prøv altid at være specifik omkring formatet og outputtet. Lidt igen, hvad er det overhovedet, man gerne vil opnå med det, man sidder og prøver at få ud af samtalen her. Og det sidste, afgræns indhold og målgruppe. Fortæl, hvem det er til, og hvem der skal undlades, for eksempel, eller hvad der skal undlades, for eksempel persondata og navne. Så et eksempel her, det kunne være, at man skulle skrive en mail til en kollega i en venlig tone, og så fjerne alle personlige oplysninger, altså fjerne navne og så videre, som ikke skal med. Ja. Den næste. Det næste vil jeg lige gøre lidt reklame for. Det er et AI-fællesskab, hvor at vi kan vidensdele forskellige nyheder og initiativer. Vi vil altid rigtig gerne have flere med, og snakker også om at have et fysisk møde her på den anden side af sommerferien. Så hvis man kunne være interesseret i det, så kan man række ud til en af os her i rummet med webinaret. Ja, vi håber på, at så mange af jer har lyst til at være med som muligt. Afslutningsvis, så håber vi, at I vil evaluere dagens webinar. Der er ikke så mange spørgsmål. Man kan tage og scanne det med sin telefon, eller også er der et lille link her, som vi sætter ind i chatten. Ja, er der nogle spørgsmål lige her til sidst? Jeg tror lige, vi kan nå et enkelt lidt. Ja, hvis der er nogen, så kan vi sagtens. Om der er tid til at resumere det med framework. Er det RACE? Ja, man kan sige, Ulrik, den frameworksene. Ja, og så det der Eli 5. Jeg tror, jeg missede lige vigtigheden af det, eller hvordan det fungerede. Ja, man kan sige, at det er ligesom at lave en madopskrift, hvis du står i køkkenet, og du følger en opskrift, så siger, hvad er det for nogle ting, jeg skal have med? Hvad er det for nogle ingredienser, der skal med? Og det er de her to RACE og ACE, det er bare sådan de meget simple og enkle til mange af de opgaver, vi har beskrevet med opsummering og struktur, kommunikation og så videre. Der er det gode huskeramser til at sige rolle, hvad er min rolle? Aktionen, hvad skal du gøre? Konteksten, hvad er det for noget data og indhold, jeg skal give den? Hvad er det for en situationsbeskrivelse? Forventninger til output, expectations, hvad er det, du skal levere til mig? Altså Copilot. Så det er ligesom, at du giver mig en opgave, så er det nogle af de hylder, du fylder ud for mig, for at jeg kan levere et godt resultat til dig. Man kan godt lade være med at gøre det, men så ender man ofte i en meget mere snørklet vej til målet. Kan man prompte og sige race, og så forstår den det? Ja, jamen det bedste det er at tage Ruth har lagt ind i chatten og sige race, skriv det, og så gemme det. Yes. Ja, så gemme den prompt, og så har du den huskeliste til, og efterfølgende selv kunne fylde ud. Altså ideen er lidt den huskeliste til dig, hvad du skal inkludere. Eli 5 er sådan set en færdig prompt, kan man sige. Eli 5 betyder explain like I'm 5, og det kender den. Ja. Det andet, det er, at de her frameworks, det er huskelister til os selv, så vi husker at inkludere de afgørende ting. Og det er sådan lidt, hvor man kan sige, har jeg købt 3 kilo kartofler, og så kan jeg sige, har jeg husket rolle, har jeg husket aktion. Ja. Jeg ved ikke, hvad det svarer nok til dig? Så er der et spørgsmål om rettigheder. Ja, fint, tak. Hvis man anonymiserer, så ja. Ja, altså hvis det er, præcis. Og anonymisering betyder i det her tilfælde, at der ikke må være noget, der er personhenførbart. Det kan være ret svært, fordi det er ikke kun navne. Det er også, hvis man ud fra konteksten kan regne ud, hvem det er. Så er det stadigvæk personhenførbart. Og så bliver det potentielt kritisk. Og selvfølgelig ikke noget følsomt. Godt, jeg tænker, vi runder af. Tusind tak for jeres deltagelse. Der er lige en sidste ting, Ulrik, vi har glemt, og det er, at der er selvfølgelig et kursus for øvet. Vi har et webinar for øvet. Ja, det kommer ud i den mail, Maja eller Johan sender. Og vi kommer også gerne ud til jer i afdelingerne, hvis I kan samle en gruppe mennesker. I får mere information i mailen. Er det godt? God aften. Hej. Hej.